det går ondt i låret, men pyt, siger han. Nu har han fået noget koldt på. Velkommen til en hel aften med landsholdet gennem tiderne. Det er der godt! En unik oplevelse, der kommer ind bag de lukkede døre. Det er relativt fedt. Efter! Vi har ikke jeres cirkus her! Og I lukker jeres kammer også nu. Det er to tema 100 år med landsholdet. Åh, nej, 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 nej! Kun sådan noget genialt kan overleve, fordi der siger sådan nogen fejl. Tirsdag 20.30.